Velkommen til vores akademi. Solceller har jo været en rivende udvikling, og især sidste år blev der solgt rigtig mange. Noget af det, vi går ind og bruger på Shiverbyg El, det er, vi går ind og taler lidt om de der forskellige solceller, men vi går også ind og prøver at lave nogle beregninger på, hvornår det kan svare sig for folk at få solceller. Det vi blandt andet kommer ind og fortæller om også, det er selvfølgelig styring af forskellige inverter. Hvad er det, der man kan fortælle folk om, hvad er det, folk skal være opmærksom på. Og det er sådan nogle ting, som vi går ind og fortæller folk lidt om, hvad er det, hvordan kan man styre det her, og hvordan kan I forklare kunden, hvad er det, I skal gå ind og kigge efter, hvad skal I være opmærksom på ved jeres apparat, og hvad skal I ikke være så opmærksom på. Og lige give dem de der tommelfingerregler. Det er jo vigtigt, at vi får alle med, enten i virksomheden eller også hjemme i husstanden, at vi får alle med til at tænke det der energi, og måske også adfærd ind, især i husstanden. Hvordan kan vi få børnene med, og kan vi få jer til at give de værktøjer videre til jeres kunder, så får I glædere kunder, og kunder får en besparelser. Så det er noget af det, vi prøver at opnå også, ved at forklare om forskellige ting her. Så det er selvfølgelig også noget af det, vi kommer ind på det her kursus.